Hej alle sammen. Og velkommen til. Jeg har simpelthen fået den her kæmpe pakke her. Og den har jeg fået af Helle. Jeg vil gerne prøve at vise, hvad der er inde i. Jeg skal bare lige have min computer til at makke ret her, så jeg kan se, om jeg filmer eller ej. Om der er lyd på eller ej. Lad os se. Yes, der var der noget lydkort her. Yes, der var den. Super. Som I kan se, så er det jo altså en kæmpe stor pakke. Så jeg tænker, jeg sætter pakken ud til den ene side her. Og så lægger jeg op efterhånden, hvad der er, der kommer op af den. Fordi ellers er der slet ikke plads. Og jeg tager selvfølgelig min kappe med her. Jeg lægger lige en klud, for at det ikke skal skinne. Den er altså ikke beskidt eller noget. Den er lige blevet vasket, men det var noget maling, der ikke kunne komme af. Det var, hvad der kan ske jo. Sådan der. Og der sad sådan nogle fine blomster, hun havde sat på, som stammer fra Martha. Jeg kunne kun få to af dem af. Den sidste, den sidder godt fast. Nå, lad os så se her. Det måske være, at jeg skulle have haft en stol, jeg lige kunne have sat det på her. Der var noget boblepapir, eller bobleplast, så man kan boble med. Det er skide sjovt. Nå, vi tager den første ting, jeg lige får fat i. Der er en sød pose her. Med nogle blandede perler, der er faldet ud. Og nu kan jeg godt se, hvad jeg skal sidde og lave i de næste mange timer. Jeg skal da sidde og dele dem her op i farver. Men hold fast, hvor er de fede, de farver her. Så lad os se her. Jeg ved ikke, om I kan se dem ordentligt. Hvis jeg lige rejser min mos lidt op. Jeg tror godt, I kan lige fornemme det. Jeg ved ikke, hvorfor der er så mørkt her. Jeg skal lige prøve at se her på lyset. Det var da underligt. Den er da meget mørk der. Det beklager altså meget, at der er så mørkt lige her i dag. Måske hvis det hjælper, hvis jeg tager den her ned. Nej, det hjælper ikke noget. Nu bliver det meget endnu mere mørkt her. Nå, vi må tage den til den der. Ærgerlig. På skærmen ser der også nogen dernede. Men det er i hvert fald de her søde små perler, jeg har fået af hende. Det er nogle fede farver. Så jeg skal sidde og sortere perler. Tak, Helle. Jeg ved godt, det har slet ikke været med vilje. Men det, den er simpelthen gået op, og så er de røget ud på en eller anden mærkelig facon og måde. Så ja, det må blive en dag, hvor det er, jeg tænker, jeg har ikke noget at lave. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan sætte nogen på sådan en dims, jeg har stående her nede ved siden af. Den følger godt nok lige i landskabet her. Så er der sådan nogle små journal kort, som man kalder det inden for journaling verdenen. Super fine, jeg elsker dem helt vildt, de er så fede dem her. Så har vi her, wow, se lige et tag, hold nu fast, hvor er det flot. Don't worry, I am here. Nå, tak søde. Ej, hvor flot. Kan I prøve at se? Ej, hvor er det fedt. Hvis jeg kan se det rigtigt her, tror jeg ikke godt kan. Så har hun skrevet noget på bagsiden. Den lader jeg lige blive mellem Helle og mig, synes jeg. Ja, det gør jeg. Og så er der sådan nogle her. Hvad er det? Strikbart bog. Omslag. Tekstil. Okay. Det lyder lidt sjovt.
Det skal da lige... Jeg kan da lige prøve at tage en af mine... Jeg har en journal her om bagved. Kan jeg se? Og det gør ikke noget, I ser det her. Den er nemlig A5. Lad os se, om det fungerer. Jeg skal lige finde ud af, hvad hovedet og hale er her. Det må være sådan her. Sådan der. Ja. Og modsat ende. Jeg kan lige have billedet den her op. Sådan der. Jop, så lille ven. Og så skal man bukke den hele vejen den anden vej. Okay. Sådan der. Den er så lidt for stor, kan jeg se. Står der ikke, at det er til A5? Eller... Var det mig, der læste forkert? Nå! Størrelse fra A5 til A4. Okay, så det er mere et A4, den her. Fordi den er godt nok... den er meget stor. Men den ser da fed ud. Den er vildt fed. Og lækker stof. Sådan noget strækbart noget. Og gå ud fra, at den sorte er helt med til. Prøv lige at se, om jeg kan få den af igen. Sådan der. Så sætter jeg lige den på plads igen. Undskylder lige min arm her. Den er da vildt fed. Ja, ja. Yeah. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Synes jeg, det var super fedt. Så er der sådan nogle små lærred her. Jeg tror, hun hentyder til, at jeg snart skal begynde at lave lidt på lærred igen. Det er også ved at være længe siden. Rigtig, rigtig længe siden, faktisk. Så er der en pose her. Et tag. Og det er mit gamle tag, kan jeg se, hvor jeg har skrevet det her. Det var, at hun skulle jo lave noget fra et projekt, som jeg gav til hende. Og nu har hun så sendt mig en masse ting her, som jeg skal lave ud af et projekt, tror jeg. Det tror jeg. Eller også har hun... Nej, hun har sendt nogle ting tilbage, kan jeg se. Den må jeg lige tage med Helle. Den sætter vi lige herovre. Prøver vi lige den her ned i. Den må gemmes til en anden dag. Så er der kuvert her. Der er flere kuverter. Åh, de er fede. Med kuverter op her. De er super fede, dem her. Hold da. Der ligger lige et par stykker mere. Hov, hvor en bro. Fedt. Ej, hvor de er fede. Tusind tak for det. Hold nu op. Altså, jeg kan godt fortælle, at der er altså rigtig mange ting hernede i, skal jeg lige sige. Der var lige nogle flere af de her lækre kuverter her. Og så er der to trætags. De er også fede. Dem lægger vi over til de der lader der. Se her. Mørk chokolade til mig. Det kan jeg jo næsten slet ikke lide. Pjat. Lad os se, så kommer der op. En bunke her, hvad det er. Det er poser. Ej. Hvor er de fede. Jeg kan altså desværre ikke zoome mere ud her. Hvad er det her? Hov. Flere poser. Ej, har du selv lavet dem her, Helle? De er godt nok flotte, dem her. Ej, hvor er de flotte. Og det her, det er noget Christmas. Det er sådan noget perlemorskort og konvolutter. Der er fem af hver. Nu tror jeg, der står et andet med Christmas på her. Jeg kan ikke helt læse det. Det er meget, meget småt. Men det er virkelig, virkelig flot. Vi vil prøve at pakke den op her. Jeg er i hvert fald konvolutter med her.
Ej, hvor er de flot, de der perlemorhvid her. Se lige. Total shine. Shine, shine. Wow. Hold nu op. Skal vi se, om jeg overhovedet kan få den ned igen. Det er ikke altid, jeg lige kan det. Kan vi lægge over til her. Hvad har vi noget her? Noget blåt. Noget plastik. Nå, det er måske i stedet for at bruge min, min kort. Ej, hvor smart. Og sådan et godt greb herop. Ja, ja, ja. Den glimter derovre. Der står der noget her. Throw kindness around like confetti. Tile junkie. Det ved jeg ikke, hvad jeg er. Ej, det må ikke gå i stykker. Jeg hader, når ting går i stykker. Kan vi lige se, hvad det er her for noget? Jeg ved ikke, hvad det er. Åh, det er klistermærk. Og en gennemsigtig. Okay, så står der her, hvordan man skal gøre det. Vejledning til opsætning. Okay. Ej, hvor fedt. I tusind tak. Det vil jeg skal proppe det på skærmen med min computer. Det går nok ikke. Kan jeg tage noget med dig? Sådan der. Og den her. Bagpå her. Sådan der. Og den var fed. Nøj, den var fed. Og så er der lige nogle doilies. Hvor er de fine. Hold nu op. Nej, prøv at se. Der er en gaffel og en kniv. Ej, hvor sjovt. Eller er det? Det ligner det faktisk. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan prøve lige at rejse mig op her, så I kan se her. Her. En gaffel og en kniv. Det er ikke rigtigt, det kan godt lige ligne det. Nej, altså. Altså. Wow. Og der var lige et hængsel. Det minder der om det, som jeg har også sendt til hende. Hilde, du skal jo ikke sende tingene retur, jo. Så må jeg også lige tage med hende. Og så er der noget fabulous her. Nogle roser. Wow, hvad er det? Det er nogle kort eller et eller andet, tror jeg. Fra IKEA. Det må det være. Så må det være nogle kort af en eller anden art. Jeg kan se, om jeg kan. Nej, Helge hedder mig med en lille saks. Jeg har jo fået lavet om, så her, hvor jeg sidder her nu. Det er jo der, når jeg filmer, eller skal lave noget med min computer eller et eller andet, så sidder jeg jo herovre. Og på min aller første plads, det er faktisk her, så er det ikke det, så anden plads. Det er på modsatte væg, der har jeg gjort, at jeg har mit arbejdsområde. Jeg kan slet ikke åbne den her. Hvorfor kan jeg ikke det? Den snyder. Jeg tror, det er en snude. Så jeg måtte jo lige have en saks med over, jo. Jeg har glemt at tage min skraldspand med, så det må lige komme derover i hjørnet og ligge. Hold nu fast. Ja, det er nogle postkort-agtigt. Kæft, hvor de er fede. Og jeg vender dem på hovedet. Wow. Hold nu op. Og nu vil jeg hende der på hovedet.
Wow. Siger jeg bare. Vender den lige om igen. Og et bjerg. Åh, se lige den her. Hvor er hun smuk. Hva? Beauty is a light in the heart. Skønhed er lyset i hjertet. Ja. Den er også bare fed. Hold nu op. De var fede. Man kunne jo også godt se dem her udenpå. Det tænkte jeg sgu da ikke over. Nå. Nå, hvad har vi her? Så har vi noget bånd af en eller anden art, tror jeg. Lad os lige tjekke det. Det er noget... Er det lyserødt eller lilla bånd med noget sort? Det er da i hvert fald ikke hvidt, vel? Nej, det er lilla, så. Ja, det er lilla. Elastik? Nej. Det var fedt. Super fedt, det her. Så man kan putte den her på igen. Ja. Nå jo. Det går. Ikke? Nej. Jeg prøver. Sådan der. Sætter vi den der. Så kan det ikke helt gå. Og så er der sådan en lille træbørge her. Med en skrue. Den hører nok her til, tror jeg. Og en træbørge mere. Okay. Så er der lige en bog. Victoria Holt. Ja. Hvad er der her? Det er noget, der er pakket ekstra meget ind, kan jeg mærke her. Hold nu kæft, den er fed. Hun skrev til mig noget om en plade, som hun brugte til, når det var, hun lavede et eller andet med maling. Det må så være den her. Den er godt nok fed, må jeg sige. Hov, du glemte at pille prisen af, så. Nå, skidt pyt med den. Den ligger vi her. Jeg gør lige den her væk også. Sådan der. Og så var der dem her. Super fede. Hold nu op, der er meget hernede i. Der er flere slags lukninger her. Fedt. Det kan vi lige over til den anden her. Hvad er så det her? Det er en af dem der fra Studio Light, tror jeg. Og noget for en nodebog, hvor det er, man kan sidde og skrive noderne selv. Ja. Fedt. Og det er karton her. Okay, det er sådan nogle, man kan farvelægge simpelthen. Åh, sejt. Der er sådan noget mindfulness-agtigt noget. Hold da. Så hvis jeg begynder at kede mig, så kan jeg også sidde og farvelægge dem. Sammen med perlerne der. Der var lige et par stykker mere her. Super fed. Så er der lige noget med noget bonusinfo om KonMari-metoden. Det er noget med bullet journal. Noget med nogle prikker. Man bliver helt blim i øjnene at se de der prikker der. Og hvad er der her bagved? Flere prikker. Og noget mere om bullet journal. Ja. Yeah. Helle har jo været på sådan noget kursus, så
Jeg spurgte hende om, hvad det gik ud på, og så hun så lige vist mig, hvad det var. Smart, smart, smart. Og hvad har vi her? Hold nu fast. Se lige her. Wow, hva? Wow. Jeg ved ikke, om det er den samme, som jeg også lige har købt. Det er... Nej, det tror jeg ikke, det er. Nej, hun har printet over på noget specielt papir, tror jeg. Måske, måske ikke. Det tror jeg faktisk, hun har. Kæft, det ser godt ud. Wow. Prøv at se om på den anden side. Super fedt. Hold nu op, det er fedt. Den her kan jeg slet ikke få ud. Sådan der, kommer den. Wow. Jeg skal jo til at lave en journal. En junk journal mere. I blå nuancer. Der passer det her jo fuldstændig. Det er jo helt vildt det her. Hold nu op. Den havde jeg da slet ikke opdaget før nu. Den er altså også rigtig, rigtig fed, den her. Hold da op. Ja, det er også Studio Light. Fedt. De er jo gode til, hvis det er, man skal lave... steampunk. Eller hvis det er til en mand, eller... Ja. En eller anden, der godt kan lide sådan noget her. Ja. Så der ikke er der en lille pose mere? Nogle små nogle her. Med snor på. Hvad er de fine? De skinner helt. Sådan nogle shiny nogle. Meget, meget fin sytråd. Utrolig fint. Hold op, jeg prøver lige den der snor ned i også. Som jeg lige fik reddet af. I, altså hvor er jeg heldig! Og så ligger der bare masser af skruer hernede i kassen, kan jeg se. Det skal jeg lige passe på med. Og dem skal vi lige have op bagefter. Det må vi lige lægge op i den der pose der. Men se nu her, hvor begavet jeg er blevet her. Hold nu fast. Wow, siger jeg bare. Der er godt nok rigtig, rigtig, rigtig mange ting her. Og tusind, tusind tak, smukke. Og er der bare rigtig mange lækre ting her. Der er for lidt af enhver. Der er både for noget til noget junk journal, der er noget til noget bullet journal, der er noget til at kan sy lidt og lave kort eller male, eller hvad man nu har lyst til at lave albums med sådan nogle lukninger her. Og vi kan lægge omslag på dem, og vi kan lave perler, vi kan lave nogle af de der beads der. Og der er nogle af de her fede døjlis her. Og chokolade til kaffen. Ja tak. Se så lige her, det er alle tingene, der er lige her. Se lige en ordentlig bunke. Hold nu fast, hva? Tusind, tusind tak, smukke. Jeg er så glad for det hele, det er... Helt vildt, så mange ting, du har sendt til mig. Jeg er rigtig, rigtig glad for det hele, i hvert fald. Wow. Nu skal jeg lige sidde med en kop kaffe og lige sidde og kukkelure lidt mere på tingene her. Men tusind, tusind tak. Og til alle jer, der sidder derude, der ikke abonnerer allerede, så kan I gøre det, ved at I går ned og trykker på abonner hernede under. Og så kan I sætte på eller I kan gå ind og trykke på den klokke, der sidder ved siden af. Klokken, den gør, at I får besked hver eneste gang, at jeg lægger noget op. Så ja, så får I besked. Og så kan I følge mig på den måde også. Og når nu man siger abonnere, det er ikke fordi, I skal betale for noget. Det er ikke et abonnement som sådan. Det er jo bare, at man går ind og støtter hinanden. Eller I støtter mig med min film, sådan så I også kan følge med, hvad det er, jeg sidder og laver. Men det har ikke noget med penge at gøre, og jeg tjener ikke så meget som rød reje på det her. Så jeg håber, at I vil
vil lige gå ned og trykke på abonner. Det kunne være rigtig, rigtig lækkert. Det vil jeg sætte stor pris på. Men have nu en rigtig dejlig dag, ikke også? Ugen, den er jo ganske ung endnu, og i morgen, der går vi live med den her lille søde æske, vi skal have lavet. Og i morgen, der trækker jeg også lod angående med min engle. Og engle, det er nogen, der har sendt mig gaver. Og de skal selvfølgelig også belønnes med en lille hilsen fra mig af, med en ting. Og der trækker jeg lod, fordi jeg har simpelthen ikke råd til at kan give til alle, plus fødselsdagshilsner og det hele. Så ja, sådan er det. Men i hvert fald, kan I nu have en dejlig dag, og vi ses derude. Hej hej!